Hej, og velkommen tilbage til den her episode af Minecraft med Gæld med Mr. J. Gæld, hvad fanden er Gæld? Ej, det er mig, Mr. Gæld. Jeg skal rive det her ned. Først og fremmest. Fordi i den her episode, der skal vi have ordnet. Så lige problem, det er det. Hvor flikker det jo af? Fuck det. Sådan der. Ja, vi har et crafting table over, jeg skal have noget jeg har... Nærmest ikke jeg har ikke særlig meget jern. Fuck! Nej, vent, jeg har sgu masser af jern. vi tager noget... Hvad skal vi, hvad for nogle træ tager vi? Vi tager noget birch. Det er så nemt for mig at fat på, anyway. hvad skal jeg have fat på en gang? Brix, jeg skal have... Cobble. Jeg skal have masser af cobblestone. Jeg skal have... En masse redstone med, jeg skal ikke have nogen sagt, jeg skal have redstone. Jeg skal have lidt det der. Jeg skal have, faktisk have noget her. Det er jern her, jeg skal have snustone. Jeg er så lige så godt se nu, at jeg ikke har gjort den færdig i den her episode, fordi jeg skal ned og have minet. Masser, og det tror jeg så ved at gøre off-cam. At jeg bare skal mine, og jeg sikkert kommer sikkert til at skulle begynde på det, men fuck det. Jeg skal også have gjort det der op edderkop sikkert, men der har jeg en meget god metode. Isborn, den så op i min guldrustning, der var her. Jeg ved ikke, om I nu har set den, men jeg så den i hvert fald. Fuck det, den kan alligevel ikke komme herind, så her er ligeglad. Ja, yeah, jeg kom ind, og så havde jeg faktisk tænkt mig, at min smeltemaskine den skulle stå her. I fuld pragt. Og jeg laver den med... Altså... Nu skal jeg lige se en gang. Den kan sagtens stå her, fordi der er tre imellem her, og jeg skal bruge tre cirka. Der skal jeg være i geværet. Jeg skal lige finde det her. Der skal heller ikke være der. Godt så. Fordi så skal vi lige have en række... Godt man, jeg har masser af lort på mig. Okay, sådan der. En række af den her. Bortset fra lige her, der skal ikke være noget, fordi der kommer kisten, der kommer til at stå en double chest derinde, og jeg har træ med til at lave det. Godt så. Der skal være noget oven der, så skal jeg 1, 2, 3. Okay, så bliver den faktisk lidt ligesom den. Jeg ved ikke, om den jeg har i mit andet map, den er... Jeg ved hvad. Jeg skal lige se, hvor mange oven jeg skal bruge i alt så. Nej, der skal der ikke være nogen oven. Og det er også på grund af den der, fordi jeg laver bare trappen op der i stedet for, så... vil det være en bedre... Ja, det vil. Så gør den... Damn! Sådan der, og så skal jeg... Nej, hvad laver jeg? Jeg skal lige bruge den her slap her. Ja, det er sikkert noget af en ombygning, jeg lige skal bare for at lave en af. Måske jeg kan godt være, at jeg bare skal rykke trappen i det hele taget. Men det finder jeg lige ud af bagefter. Sådan der, så kan jeg lige... Nej, den bliver til en blok, ikke? Jo, den gjorde. Så har jeg en anden måde at gøre det på. Den tid der, så sådan der. Meget nemmere. Og mindre kompliceret. Jeg skal have rykket trappen. Jeg river den bare lige rent ned, så. My god, man, jeg skal virkelig få noget af. Nu er det lidt irriterende. Godt, så kameraet også. Kameraet sådan. Godt så. Der vil jeg helst ikke have nogen ovn, og det samme med der skal jeg have 1, 2, 3, 4, 5, gør det så. 5 ovens. Jeg er jo sgu meget fod af en gang af det her. Jeg får det. Sådan der. Sådan der. Uh,
Sådan der. Der er ikke højt nok herinde. Så skal de ikke have noget at stå på. Jo, det skal... Nej, det behøver de faktisk ikke. Det kan jeg faktisk lave på en lidt anden måde så. Et lidt andet design, anyway. Anyway, hvad? Hvorfor tager... Jeg synes det er lidt mærkeligt, at de tager lidt længere tid at smadre, men fuck det egentlig. Det der bliver dejligt, det bliver lavet. Okay. Godt så. Hvad kommer til at være? Jeg skal faktisk grave. Ja, hele vejen hen. Og nu skal jeg bare lave hoppers for alle pengene. Det bliver bare dyrt, det her. Sådan der. Why not? Så ikke bare lave det hele. Så bare lave en gang. Se, hvad jeg bruger mange tirsdags. Så er jeg også til at lave en chest room herovre. Så. Det er nok godt være meget godt med lidt tirsdags. Justice. Sådan der. Gå ind til lidt der. Så jeg bare hopper os. Jeg kan begynde at sætte hoverne. Bare. Godt, der skal bruges mange hoppers. Det kommer til at gøre ondt, det her. Og... Okay, der virker det. What the f... Okay, lad os prøve så... Jeg kan lave 8 hoppers mere. Det havde været mere. Hose. Jeg kan lave 8 hose mere. Og sådan der. Jeg er langt fra nok, kan jeg allerede sige nu, men... Det er så det, der skal tage det. Mangler. Nej, jeg mangler ikke, fordi... Jeg skal bare stå en sten oven på den her. Nej, jeg skal bare køre sådan der hen over der. Godt så. Sådan der, så jeg mangler 1, 2, jeg mangler 1, 2, jeg mangler 8 hoppers mere, for at faktisk kunne færdiggøre det her system. Næh. Samtidig med, nej, wait a second, jeg mangler så mange hoppers mere, men det var lige, det var ikke om, det skulle køre. Åh ja. Så i det map jeg havde, der havde jeg så faktisk gjort... Nu er det sådan et andet map, der havde jeg faktisk gjort med min smeltningsmaskine. Sådan hvor den kørte sådan der, men det synes jeg bare ikke godt ud, når der ligger noget på gulvet, så vil jeg faktisk heller gerne kunne se hoppersne. Sådan der. Og så rykker jeg bare trappen herhen i stedet for. Og så kan jeg bare lige gå i gang med... Op af, samtidig med, så det er meget nemmere at få den op af her. Sådan der. Sådan. Nej. Ja, det passede. Sådan der. Kan jeg faktisk ikke engang lave den her. Damn. Men jeg kan begynde at lave et system i hvert fald. Nej, jeg kan ikke begynde på systemet. Damn. Men jeg begynder at lave chestene. Der skal stå op. Stå her. Nej, det vil jeg faktisk ikke engang. Der skal jeg lave et andet sted til det. Bør snart overveje høste, man gider ikke. Jeg går og henter noget reed, og så kan vi ryge det, og breed lidt køer. Det er jo...
Jeg bør have overvejet at lave en kyllingefarm, men næh. Hvem gider også det? Det er spild. Ej, ja, det er bare ikke. Det er sådan lidt, det er faktisk meget brugbart. På en meget mærkelig måde. Der er lige plads til det her. Ja, der er. Der er så lige plads til. Ja, der er. Så er det, som jeg tager lige en gang read. Oh, fuck, jeg har meget. Jeg skal lige lave noget af det om til brød. Ja, okay, det kan man så ikke. Bread breaker. Det er så meget space saver. Og altså i den måde, så længe man ikke skal noget ud af mobsen eller sådan noget, så kan man også bare lade være med at skulle have i det. Så kan man sgu også bare lade være med, kan man, hvis man gerne vil have noget ud af mobsen, så kan man ikke sove. Så kan man bare ud og dræbe det, men det går ikke så meget op igen, at mobsen skal slås ihjel, fordi jeg ikke noget brug til lige nu. Og så TNT vil være rigtig godt til at grave de der miner med. Det er jo ikke sjovt, det er faktisk rigtig nok. Så. Sådan er bare lige for folk det der. Experience. Mangler i hvert fald ikke guld, det er helt sikkert. Sådan der. Sådan der. Knip for mig, knip for lidt en kanin her. De er faktisk meget godt. Treat dem. Sådan der. Brit som kraus, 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 raus. Ej, Brit som raus, raus, ej, Brit som raus. Ej, fortune kunne have været pissegodt. Det er måske meget kul. Det er jo sådan en auto smelter på. Ej, det er lidt piger. Fit brist. Autosmelter. Luck. Nå, men for at komme videre, så skal jeg ned og mine. Virkelig mærkeligt sted, fordi jeg kunne også bare gå rundt, hvis jeg kunne finde noget jern op. Men det er ikke så sjovt, som jeg går over mine. Det er egentlig rigtig lang tid siden, jeg har været dernede i den mine. For dengang skal være løgn. Jeg har mad, jeg har kød, og jeg har weed. Smoke weed every day, okay. I'm so amazing when you see it. You like it. Yeah. Og sådan lukker man i dør med ear rape. Oh fuck. Jeg troede jeg troede jeg så en creeper. Men det var bare en dør, det var sådan. What, det er midt om dagen, der står bare en creeper lige når en dør der. Wow. Det var nej, Mathias, nej. Hvem er det, mamma, du? Bare ikke respawn nogle monstrous mobs hernede. Men det skal man jo ikke kunne sige. Jeg går bare den her vej, ja. What's up, me? Ja, så hvor det kommer fra. Så er jeg jo bare med mine. Så jeg også skal lave stikprøver. Det er derfor, det bliver pisse smart af to. Fordi så kunne man jo bare have en til at sidde og lave alle de der stikprøver der, eller stikprøvekader, hvor man bare laver den her ind her. Det ville bare være nice, fordi
Så en han bare lave min større, den anden bare lave de der prøve, stikprøve, som jeg kalder det. Hvad kalder jeg det egentlig, stikprøve? Det er lidt mærkeligt, men... Det ene skal jo passe til det andet. Er ikke det, man siger? Jeg ved ikke om jeg... Den er det med facecam, jeg ved ikke om det er for god den faktisk er. Jeg vil gerne høre om det måske er en idé man skulle bruge eller ej. Men igen, det har jeg nogle andre jeg kan spørge. Hvis man egentlig tænker over det, så er Diamond Pickaxe faktisk det bedste tool af dem alle. Og jeg tænker, hvorfor det? Det er faktisk fordi den kan mine alt. Mine alt. Jord, sten, alt. Træ. Det er ikke engang sjovt, det mener jo. Træ, alt det der. Obsidian jo. Bare til for bedrock. Jeg kan virkelig godt at se noget, der kunne. Man kunne smadre bedrock, eller bare lave det, for den sags skyld. Det kunne bare være awesome. So much awesomeness in one person. I can't handle this. Jeg vil også cobblestone ud af det. Det kan jeg godt bruge nu. Ja, kul. Kul. It's so amazing. What's up that? Nah. I know it. I am the swat, nigga. I taler på en mærkelig måde. God, I'll be back. Oh my god. Det er sort, det er guld. Er det ikke olie, der er det sort guld, tænker jeg? Hvad mener det? Olie er det sorte guld. Det er ikke bare et sort form. Hvad er det, det sorte guld? Damn, so much amazingness. Sådan der. Så kan jeg fortsætte stille og roligt fred. Svenja. Sådan der. Sådan der. Meget ofte er det røde sten. Rød sten. Red sten. It's red sten. So much of all that mining. All day. All night. Yeah. Har jeg styr på, om det er nat eller dag mere. Før var jeg lavet uger, egentlig. Faktisk var meget smart. Tror jeg, skal vi gøre en gang, når jeg kommer op. Bare ikke lige at finde så meget jern. Så det er en god mening at gøre. Damn. Nå, så er jeg bare begyndt på de her. Det kan også være, at jeg finder diamond. Det skal faktisk være her, for det skal være her, rigtigt. Fordi man har jo allerede tjekket den der på siden, så er jo den der, har man ikke tjekket, så kan man jo tage den der i stedet for. Det er sådan... Hvorfor går jeg ikke helt den? Sådan. Damn. Jeg har fundet 4 stykker jern. Og jeg skulle bruge... Var det... Ja, jeg skulle bruge...
8 hoppers mere, det... Jeg skal bruge 45 stykker i... Jo, jeg skal bruge 45... Nej, ikke 45, jeg skal bruge 40 stykker jern. Guld, det kan bruges. Det kan være, at man siger, at guld er bare useless. Det er det også, men igen... Det er bare fedt at have, hvis du spørger mig. Jeg kan godt lide at have guld i Minecraft. Sådan lidt... Det er virkelig godt til sådan guldæbler, og hvis man skal lave det, så skal man besejre Raider. Hvorfor troede jeg, at det var et eller andet? What? Nå. No. Men det er godt, hvis man skal bare besejre Raider, så skal man bare lave nogle af de der æbler, guldæbler med... Ja, slappis. Nogle af de der guldæbler med... Hvad hedder det nu? Blokke rundt om. De er... Du er usårlig, så længe den kører. Du har effekten af det. Usårlig, siger jeg dig. Det er sgu ikke meget fedt. Men igen, det er også lidt svært på en måde. Ikke kun fordi det er rimelig overpowered boss, men også fordi man skal finde... Og nakke Wither Skeletons, og så skal man have deres heads, eller deres hoveder, og de er rimelig svære at få fat på. Mining hele fucking tiden. Så også en stor del af spillet. Sjovt nok Minecraft. Og jeg lige engang, hvis Minecraft bare blev lavet om til craft, så får du fjernet 50% af spillet. Hvis det kun gik ud på at crafte, så fjerner du 50% af spillet. Og det er ikke kun navnlig set, jeg snakker. Det er rigtigt nok. Det er en stor del af... Ikke, du fjerner en tredjedel af spillet, så fordi det er jo meget med at bygge, crafte og, ja, spil, sjovt nok. Nej, bygge, crafte og mange. Det vil sige, at se om jeg kan huske, hvordan det er i procent, det er så 30,1% hvis jeg ikke tager fejl. Men ja. Vi kan også smide over, at jeg lige skulle tjekke op på nogle matematiklektier. Nu er det jo søndag, der er. Her blev jeg helt koncentreret. Hvad er klokken egentlig? Den er... Den er næsten 2, og jeg er stadig træt. Eller... 2 om dagen. Ej, se, det er midt om natten, det er lyst udenfor. Wow. It's so impressive. Jeg må nødt til at fortælle det til nogen. Hvor er det egentlig sjovt? Lige præcis. Det jeg skal bruge, kan jeg ikke finde. Damn. Så bliver jeg altså sætte en lille jern. Please, jern. Nej. Lort. Jeg føler mig skuffet. Well, så lad os løbe hurtigt. It's so fast. Så prøver vi den her vej her. Hvor meget fik jeg egentlig minet den her vej? Wow, er rigtig langt det. Åh. Nå, det var her den der var. Den hule der. Den gider faktisk ikke den her vej her. Kan de spotte noget jern her? Spot noget jern, så... Ej, jeg troede, det er ham. Gud, fri. Der var de sagt, what? Magic!
Okay, prøver vi den der vej. Åh, den bliver sort der. Det er sjovt. Når man er virkelig langt væk, så kan man faktisk se hele vinduet igen med det. Nu kommer den. Ja! Nå! Det var så tegn på, at jeg skulle stoppe. Wow. Der var et eller andet klister på min. Fuck det med, om jeg skal drikke yoghurt derovre. Nå. Ja. Men det var så tegn på, at jeg skulle stoppe for den episode her. Men det vil jeg så gøre. Så til næste episode, så burde jeg have fundet en del jern og mino de her gange større. Og så begyndt på nogle nye. Måske. Men ja, mulighederne forekommer også, at jeg kan høre zombier. Men fuck det, vi ses i næste episode. Så herfra har jeg sådan set bare at sige,